Kan man virkelig spise sig rask? Det er jo lidt af en påstand. Men jeg har selv gjort det, og jeg har set rigtig, rigtig mange mennesker efterhånden, som også har gjort det. Og i den her video, der vil jeg simpelthen prøve at dele nogle af de argumenter, som fungerede for mig til at give mig mod på at gå på kosten, og måske kan de også inspirere dig. Mit navn det er Louise Koch, jeg er fra Rask Raw, og jeg vil simpelthen prøve at dele nogle forskellige måder at se tingene på i et nyt lys. Men altså, jeg kan jo lige så godt indrømme, at det ikke er særlig videnskabeligt, fordi for nogle år siden, der opgav jeg simpelthen det der med videnskaben. Hver gang jeg prøvede at researche noget, så kunne jeg finde ud af, at æg var sundt, og jeg kunne finde ud af, at det ikke var sundt. Jeg kunne finde ud af, at rødvin var sundt, og jeg kunne finde ud af, at det ikke var sundt. Det samme med kaffe osv. osv. Så jeg opgav lidt de der videnskabelige resultater, fordi jamen, man kan bevise alt, og det er også lidt med, hvem er det, der er bag undersøgelsen og sådan noget. Så jeg kunne ikke rigtig bruge det til noget. Så i stedet for, så besluttede jeg mig for at finde ud af, hvad virker, hvad er det, folk oplever resultater med. Og det er simpelthen det, som jeg går ud med i dag, det er at se, hvad virkede for mig, hvad virkede for andre. Og selv har jeg jo fået ret vilde resultater, men spørgsmålet er, hvorfor virker det? Og allerførst kan jeg lige sige, hvad er det, der virker? Altså det er at spise rå frugt og grønt ud fra noget, der hedder 80-10-10-principperne. Og jeg har selv gjort det i over 9 år nu. Og ja, som sagt har helbredt mig selv for en masse ting. Men hvorfor er det, at det virker at leve super sundt og spise ja, nærmest som en abe? Jeg har prøvet at samle en masse argumenter her, og en af dem, som typisk giver en meget god forståelse, det er, at det er en let måde at spise på. Altså når man spiser mad, som er meget lavt på fedt, jamen så er der ligesom ikke så meget, der skal bruges energi til at fordøjes. Prøv at forestille dig, at I sidder til en julemiddag, og I har lige spist det her meget tunge julemad, bagefter så er man bare totalt træt og har lyst til at lægge sig ned og sove. Men når man spiser frugt og grønt, så får man faktisk mere energi af det. Så ja, det er lettere for fordøjelsesbyrden at få omsat den rå frugt og grønt. Så et andet argument, som virkede for mig, det var, at jamen, det er jo ikke forarbejdet. Det er uforarbejdet, det er uopvarmet. Og det gør simpelthen, at vi kan genkende maden meget bedre, end hvis molekylestrukturen er blevet ændret. Og jeg kan jo ikke lade være med at tænke på, at sjovt nok, så er vi det eneste dyr i naturen, der faktisk opvarmer vores mad. Altså alle de andre, de spiser den bare helt frisk, som den kommer i naturen, om det så er i kødform eller planteform. Men altså, det der vi gør med det, det gør det som regel ikke meget sundere, og mange gange så mister vi en masse næringsværdi simpelthen ved at opvarme maden. Så ja, det gør mening. Et andet argument, det var, at alle dyr ude i verden, de spiser nogenlunde det samme som deres artsfæller. Det vil sige, hvis man nu tager og putter dyr ind i forskellige kategorier, alle de hestelignende dyr, alle de, det ved jeg ikke, slangelignende dyr, fuglelignende dyr. Så hvis vi for eksempel tager hestelignende dyr, om det så er heste eller zebraer, eller hjorte, jamen så spiser de nogenlunde planter. Det samme med kolignende dyr, jamen de spiser også noget, der er nede på jorden i form af græs. Så har vi pipfuglene, jamen de spiser insekter, orme, frø, frugt, sådan nogle ting. Og så er der rovfugle, som er en anden kategori af fugle. Jamen, de spiser alle sammen små dyr. Så det er ligesom om, at alle dyretyper er ligesom sat ind i forskellige kategorier. Og så kan jeg ikke lade være med at tænke på, jamen, hvad er det for en kategori, som vi mennesker hører til? Og vi er jo egentlig en primat, det vil sige en abetype. Og inden for aberne, der findes jo også både store og små aber. Og dem, som vi har mest til fælles med, det er de store haleløse aber. Det vil sige gorillaer, bonoboer, chimpanser og sådan noget. Så hvad spiser de? Det er jo så spørgsmålet. Og de spiser 50-60% frugt. Så spiser de 30-40% grønne planter. Især blade, de tykker cirka 6 timer om dagen. Og så de sidste 10-15%, det kan være bark, skud, nødder, frø, blomster og sådan nogle ting. Og en lille smule kød, det vil sige en anden lille abe eller som regel for territorielle grunde, men det, de har målt, at chimpanserne, jamen dem der spiser mest kød, det er maks 9 dage om året, at de spiser det. Så det er altså ikke deres primære kilde, og så er der mange, der aldrig får kød. Så ja, det giver mig en rigtig god forståelse for, at jamen, hvis vi er
nærmest på dem, jamen, så må det også kunne fungere, at vi ligesom spiser noget, der ligner det, de spiser. Det næste, det er, at vi skal have tingene i de rigtige forhold, for at det fungerer. Fordi hvis vi kigger på en potteplante, den skal jo have nogle meget vigtige, rigtige forhold, for at den har det godt. Får den ikke nok lys, så dør den. Får den ikke nok vand, så dør den. Får den for meget forurening, får den ikke næring fra sin jord, så kan den heller ikke fungere. Så er det, at den bliver svag, og dens immunforsvar går ned ad bakke, og jamen, så får den skadedyr, lus og sådan noget. Ikke? Så jeg tror på, at jamen, får planten de rigtige næringsstoffer i det rigtige forhold. Den kan også få for meget vand og for meget sol og ja, for meget gødning, altså, så har den det heller ikke godt. Og det samme gælder også mennesker. Altså, vi skal have de rigtige næringsstoffer i de rigtige forhold, og så kan vi trives. Ja. Så er der et argument med, at vi kan helbrede os selv. Og det ved vi, fordi at når vi skærer os, så lukker såret. Når vi brækker armen, jamen, så får det sammen igen. Det er ikke pillerne, det er ikke lægen. Det er ingenting, der gør det. Og ikke andet end kroppen selv, mener jeg. Og undskyld, jeg er lidt sådan, jeg har lige fået en lyps på besøg. Så kroppen selv heler os. Det er altså ikke andre end den. Og når vi giver den de rigtige vilkår, jamen, så kan den hele hvad som helst. Så det er bare med at lære de her rigtige vilkår at kende, ligesom potteplanten. Vi skal vide, hvilke mængder mad og næring og så videre, den skal have. Ja, det var sådan cirka det, som jeg vil forklare i den her video. Så måske er der nogle af de her argumenter, som har givet dig en ny idé om, hvorfor det er, at naturlig helbredelse faktisk godt kan fungere, og at det sker ude i naturen helt naturligt, når vi gør det, som vi er beregnet til. Hvis du sidder og tænker, Louise, okay, jeg vil gerne prøve det, så starter jeg et nyt mentorforløb op den 20. oktober 2018. Og der tager jeg dig simpelthen i hånden, skridt for skridt, og fortæller dig, hvad du skal spise, hvad det er for nogle forhold, du skal tilføje og fjerne, for at din krop den kan helbrede sig selv. Og det handler som sagt om rå frugt og grønt, især rigtig meget frugt. Og der skal man jo selvfølgelig lige vide, hvad det er, man gør, fordi man kan sagtens komme på dybt vand, hvis man roder med det selv. Så for min hjælp, så er du i hvert fald sikker på, at du kan komme igennem alle de der klassiske forhindringer, som jeg selv har været igennem til at starte med. Det var det for nu. Du kan se adressen lige her, og jeg skal også putte den nedover i beskrivelsen. Og så må du ellers have en skøn og dejlig dag. Hej hej! Er du blevet nysgerrig for, hvad det er for en kost, man skal spise for at opnå de her resultater? Så gå over på min hjemmeside Rask på Raw. Her kan du nemlig downloade min gratis kom i gang guide, som fortæller dig meget mere om principperne, så du selv kan komme i gang. Og hvis du er klar til at tage dit liv og helbred til endnu højere højder, så lad mig coach dig helt personligt, så du får de allerbedste resultater. Vi ses på min hjemmeside. Hej hej!